Det her indslag er sponsoreret af Danske Spil. Drengen, første semifinale i kampquizzen. Inden Randers på fredag. I har gjort det godt begge to, må man sige. Jeg tror, der er mange i truppen, der er overrasket over jeres intellekt. Det er flot. Derfor har jeg selvfølgelig også skruet op for sværhedsgraden i dag. Det bliver vi nødt til, når vi nærmer os finalen, selvfølgelig. Nu står du godt nok med mikrofonen, men det er Pascal, der starter. Hold an, da. Og Pascal, ja. Det første spørgsmål kommer til at handle om cheftrænerne. Vores cheftræner, Olafur Christiansen. Han var jo selv en dygtig fodboldspiller, han spillede på højeste niveau. Det har Randers' cheftræner Colin Todd også. Jeg nævner tre engelske klubber fra Premier League. Du skal fortælle mig, hvilken af de klubber, som han ikke har spillet i Colin Todd, okay? Er det Everton? Jeg skal lige løfte lidt, men jeg kan godt se lidt. Okay. Everton, Sunderland eller West Ham? Uha. Jeg spiller Everton. Jeg ved, hvis du svarer rigtigt på den her, så er det rigtigt. Jeg spiller Everton. Jeg gider da ikke hjælpe dig. Han spiller West Ham. Han har ikke spillet i West Ham. Han har spillet. Ja, du skal sige altså, det. Du skal gætte den, han ikke har spillet. Ikke har spillet i? Ja. Det går snart. Lyt efter, ikke? Han har ikke spillet i Everton. Ja. Han har ikke spillet i West Ham. Hvor er det sygt. Sådan. Sådan er det. Så kører vi. Så går vi over til vores egen cheftræner igen. Olafur Christiansen. Hvor mange A-landsholdskampe for Island har han på CV'et? Pascal smiler. Ja. 11, 14 eller 17 A-landsholdskampe? Den er rimelig svær. Jeg har sagt, det blev lidt sværere nu. Du sagde 11, 14 eller 17? Yep. Jeg går med 14. 1-0, Niklas Morten. Ja. Nej, det er sygt. Nej, det er altså en rimelig stærk start, det der. Biologiens verden, det vil sige dyr. Jeg ved, jeg kan huske det. Det kender han altid rigtigt på, det der. Det ved jeg selv. Randers Regnskov. Ja. Jeg vidste, jeg skulle læse om det. Det er det jo kendt på, ikke? Regnskovens dyr. Ja. Det er det her. Pascal, tag lige den der og kig på den. Og når du har kigget på den, så skal du lige gå to skridt frem og vise den til kameraet. Den kæmpe rotte. Nej, det er holdt. Ja, tak. Kæmpe rotte. Kæmpe rotte. Ja. Du skal i hvert fald gætte, hvilket dyr af de her tre, du har i hånden. Okay? Ja. Er det en ocelot? Er det en agouti? Eller er det en titi? Har du hørt dem før? Nej, det har jeg ikke. Det vil jeg gerne. Det er stadig værre. Igen, svarer han rigtigt. Så er det ja, det går med et A. Det er sgu forkert. Hvad er det? Vi er enige om, det er C'erne, ikke? Nej, det er det ikke. Nej, okay, det er ikke. Ja, det er okay. Så får jeg sikkert også noget om det der. Når jeg får et andet. Den der? Ja, du skal også lige vise den til kameraet. Prøv at se. Du tror, du ved, hvad det er, jo? Ej, det ved jeg ikke. Er det fint? Det er to aber. Det vil jeg gerne... Ja, jeg vidste godt, det var en abe, men det i hvert fald en abe, der er. Det bliver spændende at se. Er det nemt? Okay, men du må ikke afsløre noget, Pascal, når du hører det rigtige svar. Okay. Det er smart. Jamen, han er jo vildt god til dyr, det ved jeg. Ja, han er lige svaret forkert, jo. Ja, men den var også svær. Den er ikke svær, den her. Morsen. Ja. Er det en uldabe? Er det en silkeabe? Eller er det en egernabe? Uld, silke eller egernabe? Det er nogle pænt svære spørgsmål i dag. Men jeg går med C. Det vil sige en egernabe. Ja. Jeg vil ikke kommentere på det. Okay, det er også helt forkert. Det er forkert? En silkeabe. Alvo kontoret kunne den der. Jeg siger det bare. De er også 20 år ældre end mig. Det er stærkt nok, så er der liv i den her inden sidste runde. Det skal bare lige siges, han skal svare rigtigt nu. Pascal, du skal svare rigtigt nu. Så der er rimelig meget pres på. Godt tænkt. Det kan faktisk godt være, nu er det jo fodbold. Det har du også været god til indtil videre, kan jeg huske. Mm-hmm. Det er faktisk sådan, at vi har tilføjet Randers
de to største nederlag i Superligaen, som de har fået. Både ved hjemme og udebane. Her i Farum Park, der vandt de 5-0 den 19.7.2006. Nu skal vi jo derover spille. Og du skal fortælle mig, hvad det resultat var, som gjorde, at de har fået det største hjemmebane nederlag i Superligaen af os, okay? Vandt vi 5-1, 6-2 eller 6-1? Nej, var der pres på. Ej, den ved jeg faktisk godt. Ja? Nej, du ved det. Jo, det ved jeg. Den ved jeg faktisk godt. Hvad sagde du, vandt på hjemmebane? Altså, vi vandt 5-0 på hjemmebane. 5-0. Og her, ja, der er det så, om vi har vundet. Det er største ikke? Ja, altså 1-5, 2-6 eller 1-6? Det er 5-1. Det er sgu 6-1. Jeg sagde okay, det. Okay, det er stærkt Morgensen, det der. Den ved han. Skal vi da Morgensen hamre og sømme i kisten? Ja, lad mig lige på det sidste. Jeg har aldrig set dig ramme så mange forkert. Nej, det er, også er det presset? Men det skal jo lige siges. Jeg er i finalen nu. Det er så lækkert. Morgensen? Ja. Det her, det er ellers et flot spørgsmål, jeg har kommet med. Ja, det er. Randers, de har 13 spillere, der har spillet mere end 3.000 Superliga-minutter i deres karriere. Hvor mange har vi? 7, 8 eller 9? Det er et spørgsmål. Jo, jeg ved det, hvis jeg engang kan se, det er en silkeæb. Men hvad står den? 7, 8 eller 9, var det, du sagde? Ja, det var det. Jamen, jeg går med 9. Nå. Men tillykke med sejren, yeah. Det var 8. Finale. Altså, nu er jeg sådan en stor klam. Det er altså her. Men det skal lige sige, du svarer ikke én rigtigt. Kom igen. Du ved ikke engang, det er en silkeæb. Nej, men jeg vidste det først, og så vidste jeg også dit spørgsmål med det 6-1, ikke? Så kom igen. Se. Nu er det anden gang, at jeg er i kampquiz, hvor folk går. De kan ikke tåle at tabe til mig. Det er også, altså det er underdogs, der er gået i finalen. Det vil jeg bare lige sige.